ned. Nej, ikke der er os alle sammen. Nu laver vi en til live commentary. Og vi spiller en Domination. Og jeg spiller sammen med Sway Aero, Tobias. Og Sway Spirit, som er Philly. Og vi skal så meget åbne dem nu. Virkelig. Sig hej, dreng. Hej. Okay. Hej, hej. Sagde du ej, hej eller hej, hej? Ej, hej. Ej, hej. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Jeg ved ikke hvad jeg skal bruge. Det er så, Blister, ekspert. Brug det, ja. Okay. Kender ikke det, når sådan en streng venner bare bliver mobbet med, at de har fået makeup på? Altså alle de piger. Jeg har ikke prøvet at få makeup på af piger fra vores klasse før. Det jeg heller ikke, men der er nogle par stykker på min klasse, der har. Det kunne ikke være awesome. Det kunne ikke være awesome. Nej. Okay, drenge, jeg kommer ikke med at rade. Hvad du gør her? Nu kom. Jeg er klaret herovre. Det gør ikke så meget. Det går jo sjovt. Hvad er det i sjovt? Hørt dig, Jacob. Ah, dør! Nej, nu skal jeg ikke kælde dit svin. 360! Sensor grenade! Jeg døde af trickshot. Oh shit, yes, nej, dør! Nej! Jeg var bare sådan en millisekund fra at få... Eller kunne ske uden med noget quick draw, det er ligesom at gå på en kamikaze mission. Kamikaze! Ja, det er en eller anden sumo, bror. Kamikaze, jeg er lige på Scorpion, eller? Jeg laver selv med et fly. Nej, så dør jeg kraftedeme. Ja. Kamikaze. Jeg skal lige runde vores piger her. Nej. Jeg hader musik her. Det får mig lyst til at mute dem. Permanent. Ah, vi... jeg camper. Det var faktisk... Camper, bishop. Det var forfærdeligt af mig. jeg ramte med C4, så skød han. Jeg blev skudt efter. Nej, ikke Atomic Cookie. Ja, han er pisse nederen, han er. Ham har jeg spillet mod før. Det har jeg. Nå, Jacob, hvor mange subscribers er du egentlig oppe på nu? 42. Nej, 42. Yeah. Ej, men så bliver jeg jumped her. Jumped eller hvad man siger. Jeg er sådan en lotte sniper. Nej, hvorfor ramte jeg ikke den? Ej, hold forkert klare. Wester Park. Det var da et bøsse navn. Er du bøsse? Bravo. Nej, det har jeg kraftigt med bag uden mig. Simon, er du bøsse? Terra Bunga! Døren i snak. Sig mig, man. Bare ud til vandet, eller sådan noget. UAV on standby. Så er det ikke altså igen. Jeg blev ramt i luften, så kunne jeg ikke have dig wave på, så dør jeg, når jeg rammer jorden. Okay, det var farligt af mig, det nu. Sig mig, skal du være bøse over på den? Hold your positions. Skal du være sådan en lille flag? Hellstorm is on awaiting order. Yay, yeah, lightning strike on standby. Hvordan ville du have det, hvis du var min lille bitch? Perfekt. Åh, yeah. Jamen, jeg nu ikke går fuldkommen med mokker lige, hvor gamer dør. Nej, jeg skulle lige så troll ham der. Hostile UAV above. Er det dig, der hardscooper efter mig, drenge? Gøy! Okay, han er væk. Jeg står deromme, tror jeg. Okay, han er væk. Only hardscopers are noobs. Ah. Trick shot! Jeg vil lige op på en killstreak. Åh, vent, jeg har til brug. Come back. Ah, jeg fik en!
Nej, hallo, så får jeg hit mark noscope. Åh, hallo. Drenge, jeg rammer ind med noscope, ikke? Så får jeg hit marker, og så hopper jeg ned, så jeg får stadig kill. Fuck, det er så godt styr. Awesome. Nej. Det var. Ej, jeg var med fast hand. Nu er jeg, så bliver jeg sur. Var det ikke fast hand? Det er. Hvor er det bare ikke? Det er ikke... Ja. Det er simpelthen... Det er simpelthen spurgt til det, hvis du bruger, hvad den er kommet af. Ej, hvorfor skulle jeg ikke bare... Ej, Christina hardscoper. Seriøst. Og han bruger ghost. Altså ghost camo? Hvad sker der for alle de der klamme typer, der næsten ikke bevæger sig, ikke? De bruger bare ghost. Nå, den klamme typer. Time's almost up. Jeg havde også nogle klamme typer. Jeg kan godt, der kommer noget bagfra. De bruger bare bandens. Seriøst. Yeah. Åh, jeg fik en noscope. Fik en noscope fra det der lille hus, og så han til det næste. I'm coming to help. Nå, okay, det er os, der har den. Jeg tror lidt af dem. Yeah. Philip, hvor du? Åh, det var godt. Awesome, du fik kill-cam. Du fik kill-cam. Kan du huske det der? Jeg fik i sidste commentary. Åh, det var mig. Det burde ikke have været mig, det der. Nå, nej, hvorfor fik jeg det ikke? Det ved jeg ikke. Det var sådan en kill-cam-feel. Hardscoper. Ja, jeg tror vi... Du bliver selv have hardscopet, da vi stod dig, altså. Så, hallo. Hallo. Åh, ja. Der var sådan nogle piger på min skole, der sådan, lavede sådan noget cheerleading. Hvorfor fejl? Men til gengæld, det klæder sådan under mig, så der er sådan lidt. Nå, så er det nederen. Eller i hvert fald, det kommer an på. Der kan det godt være nogen fra klassen under, som er så rimelig hot. Altså en klasse under en, det er så datingalder. Men hvis man er mindre, så det er bare sådan, nej. Det er bare, det er ulækkert. Jeg har bare så tæt på, at være noget af date en 9. klasse, hvis ikke var fordi hun gik så meget op i datingalder. LOL. Ah, de har lightning, eller sindssygt godt, hvad det er. Ikke nogen, der har EMP. Men så betyder ikke engang, at jeg snørede sig med 19 år til min store bror 17 år. Jakob, hvor fuck er den henne? Hvor er den henne? Den står jeg ved C. Få den væk. Nej, hallo. Jeg er så seriøst træt af ham der hardscoperen. Ja. Jeg kan sige... Jakob, jeg kan ikke komme over til den. Jeg kan kaste 4 derovre. Yeah. Marco wants to play cut. LOL, hvorfor? To join Xbox Live what? Party. Den der, det burde have ramt, det var værd. Og han står og camper ved min tag. Så du ikke lov til haha troll. Haha troll. Jeg elsker bare, jeg har købt nogle gange, det var så la la la, haha gay. Det er rigtigt. Vi vender mig over for det. Vi gør et headshot med en Reaper. Med en Reaper? Ja, er du fucking vildt. Ja, vi kan også bare lige hit her. Mango sendte jo en message. Fuck, man. Så kunne jeg sådan på vej om pulten, der dræbte en shotgun. Philip? Hey. Kan sætte du lige gi? Nej, jeg sagde hvad? Nej, det lyder så... Ja, så var sådan, Philip? Gøy. Han er ved, når Mango han sender mig en besked, siger han, hey, Oscar, join lige. Vi kan dykke her, Oscar, men det lyder bare sejt. Losing alpha. Jeg dræbte mig selv med min egen C4. Oi. That's how we're doing in Chinatown. Oh shit. Han har vi vinduet. Jeg svarer ham lige hurtigt. 2 sekunder. Nej. Ej, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt! Hvad er Jacob? Er det der for fly og gassen? Fucking gæld, mand, så bliver jeg bare skudt noget. Nej. Hvad så, Lakke? Slik. Jeg vil gerne have slik. Hallo, Sally, skriv lige til mig. Åh, Sally. Ligesom fra... Der... Bummel, eller et eller andet. Præcis. Et eller andet børneshow for dengang, da vores forældre var sådan unge. Ah,
synes, jeg rammer så dårligt. Jeg bliver næsten som en ballista. Fuck him, når jeg ikke har hørt. Trick shot. Jeg tror faktisk, jeg har ramt en, hvis der står en der. Det lyder rigtig sjovt. Jeg var nødt til at se. Jeg vil lade ud. Åh, jeg tror... Åh, han lød, jeg afmatchede din Remington på Clones Range, man. Fuck, jeg er stolt. Nej, hello, sådan. Tog mig kill. Det var 30. Åh, hello, jeg kan huske, jeg kan ikke huske, hvad vi spillede. Men jeg vender trap spawn og bare nogen af min sniper. Fuck, jeg fik mange kills der. Nej, han fik mig. Barnet fik mig. Prøv bare, jeg har en game mode, du har en. Åh, heller dreng, kunne det ikke være fedt i næste DLC, at hvad nu er, de laver. De laver, hvad nu er, en ny game mode. Altså sådan en permanent dag. Jo. Hvad mener du med permanent? Altså sådan, Arms Race, det går jo væk på et eller andet tidspunkt. Gør det. Men altså sådan noget, for eksempel, det vil jeg mene, det gør. Nå. Det kunne være pænt, hvis de lader sådan et domination med for eksempel 5 flags eller sådan noget. Ah, okay. That was textbook. Det kunne være så mega awesome. Hæ? 8-15, jeg har det stolt. Så skal det være sådan noget ground war domination, ikke? Og så er der bare 5 flag med, og så er man bare 18 og sådan, det kunne være rimelig awesome. Skal jeg spille Hydro eller Random, eller? Åh, jeg har fået til at være Random. Ude i... Okay, jeg skal lige... Skal du huske, at du stadig filmer? Yeah! Yeah! Det er Random, man. Det var bare sådan en bodybane og så der. M27 fald, eller... Hvad den er... Eller MP7. Hvad skal jeg bruge? I don't know. Jeg bestemmer dig selv. I don't know. Åh, jeg er Nuketown. Åh, jeg kan være lidt rum med shotgun. Ej, det gør du ikke. Oh my god. Og det fucking griner man på sidste skoledag, ikke? Så hvis de der 9. klasse, de der frikker kostyme på, de bare sådan har en lille smule barberskum, så ser det sådan lidt. Barberskum? Ja, brugte ikke det på jeres skole. Nej. Barberskum? Det var det. Jeg blev overspømmet af barberskum, jeg havde en grå trøje på, da jeg kom hjem, var den hvid. Det var awesome. Det lyder da meget hyggeligt. En alfa, der er din lille to. Det er din lille møgung, mand. Fucking Remington, jeg bruger bare en PC, jeg er meget sejere end dig. Og jeg bruger bare en Tempeldi. Hey, prøv at se. Se her, se her. Prøv at kigge på den der. Kig på den der C4 der. We've taken the advantage. Han er fyldt, skal jeg se, hvis der er noget. Prøv lige at se her. Den her bare en Tempeldi, ikke? Du samler den op, du kan kaste den, og så kan du skyde den. Haha. Boop! Han er mistet med vores XP. Oh shit, man, der er der spawnet bag mig. Ja, det er sådan noget. Jeg spawnede i hvert fald bare sådan lidt hurtigt. Jeg ved ikke, hvad vi bruger. Jeg tror, at bundet faldt, bare for at være klar. Ej, det er klam svin. Klam med så. Ja, ja, du skal løse den, altså. Jeg prøver at få en Remington. I det mindste prøver jeg, hvad den er, en skill shotgun. Remington, den er bare så sikker. Friendly UAV inbound. Jeg bruger KSG, den kræver fucking skill, så jeg kunne ramme med. Åh, det er rigtig, jeg har ikke vundet long barrel på, så den skal jo næsten ned på lang range. Kill confirmed. Net, den er laver epic knife drill mod vinduerne. Ej, jeg synes, man, Remington kan ikke ramme shit uden long barrel. Ja, nej, ikke Remington, ingenting. Nej, ingenting. Seriøst, jeg fucker totalt rundt i det hele lige nu. Nej, synes, fuck nu af med fucking tak 25. Yeah, jeg spiller level 38.
Jamen. Den så grenade. Så selv når jeg tager en Remington op, kan jeg ramme et skid. Ja, okay, han kan jo ikke se mig. Så okay, det er fordi han brugte det der pisse, så han kunne se mit navn. Oh my, seriøst, jeg kan ikke tage ham der med Remington. Han er så ulækker. Ej, jeg kan ikke tage ham der, der bruger fucking type 25. Kaster også med mig god, men jeg har Combat X. Jamen, for den der... Der kan ham, der har den. Jeg skal til det her. Hello, drengen. I kender godt Tower med Jamal, ikke? Hvem kender ikke? Ja. Så bare næsten sådan, han har jo The Bro Code. Og der er en af mine venner, der har selve bogen med det. Og jeg skal låne den, kalde dem lidt. Nej. Nice. Jeg står bare nede der spore med fucking Riot Shield. Jeg bare står og gemmer mig. Ej, jeg vil lige være for Quad Feed. Jeg kunne altså få Quad Feed der, hvis jeg ikke var død. Hvad er det, man kunne ske? Godt til mig. Jeg, det går forfærdeligt. Kæmper bare. Jeg er lige for kæmper der nu, jeg kæmper op i deres spawn, altså. Jeg er bedre end dem. Har jeg en plus? Nej, det har jeg ikke engang. På grund af helt sådan løber der på dør. Kom nu frem, jeg ved, du er der. Kom ind! Det er sådan godt ud. Jeg nåede lige at se den, jeg var sådan en comeback til skærmen. Nej! Du mener bare, at du sidder der i hjørnet og kæmper, mand. Nej. Jeg kommer hen og... Klykker din hjerne totalt i smadret. Altså hvis der nej, kommer hello. En anden en på grund af spawn switch. Hvem er det der løber over i deres hegn og nakker dem eller sådan noget? I've got you. Det er ikke mig. Heller ikke mig, overhovedet ikke. Slet ikke. Nej, jeg kunne være ligesom på det Jacob, du kender mig. Altså vi kan gøre det nok. Dø. Nej, dø, jeg kraftede mig alligevel. Det går mega godt. Det går godt, men det går også ret dårligt. Prøv at have sådan en mega nødende shotgun. Prøv at have sådan en lorte shotgun. Du mener ikke, du sidder der igen og camper. Jeg må bare dobbeltkille hver gang jeg spawner. Det er før jeg ville kunne klare mig bedre med sniper lige nu. Jeg tror du gik med sniper. Nej, jeg gik med hvad den er Remy. Nej, hvad KSG. Grunde jeg gerne ved hvad den er Hedder Blivet. Ja, jeg rammer bare forfærdeligt. Ja, jeg har lort på. Jeg blander til ud på benet, så kan jeg ramme. Jeg har en dualband, Jacob, det er altså også bedre end almindelig size. Jamen, der er bare et eller andet ved det, der gør det bedre. Jeg ved ikke, det er nok fordi, at min computeren brænder sammen, så jeg gør ventilatoren på, så... Domination. Så blev min hænder iskold, og så kan jeg bare ikke spille. Hvad fanden... Nej, hallo Jacob, du blokker mig, så jeg ikke kunne se noget. Yeah. Jeg er bare forever alone. Hvad var det bedst? Så fik vi af. Ja, mine hænder, de fucker totalt rundt i den lige nu. Jeg var sådan træt af ham der med Remington. Han var bare... Bravo. Det er kraftigt, hvor han er camper. Jeg tabte dem ind i vores spawn nu. Jamen, det er det, jeg mener. Den er concussion. Jamen, jeg tør ikke. Okay. Det gør jeg ikke. Hostile care package inbound. Securing Bravo. He's gone. Securing B. Hostile orbital reset online. Are you fucking kidding me, son? Bravo secure. Oh, what some two shotgun up samme tid. Og læg. Så det gav en MSMC. Nej. Det troede du af. Det er ikke min lødhed med dig. Shotgun, det var meget værre.
Nej, men så siger det kraft, du med den mest nødvendig shit ever. Enemy has been. Synes der, dem her, de er altså ikke spurgt sjovt spil mod, det synes jeg ikke. Ej, hello, hvordan kan Remington sætte mig igennem væg? Han sidder oppe bag dukken, han sidder oppe bag dukken. What? Hvordan ramte den der ikke? Jeg har fået ham. Jeg dækker dig. Nej, nej. Jeg rammer så forfærdeligt. Okay, han kommer. Han nakker mig bare. Han kan mig, jeg har pyttet W. Synes det, man skulle tro... Man skulle tro, jeg var et eller andet retarderet eller sådan. Så dårlig jeg rammer. Ja, det var en mand, der havde sagt, det er du sgu da også, men nu er det dig, så sådan var det trist. I've got you. Ja. Fuck, det er trist stadig. Fuck ham, der sidder ved bilen. Han kan ikke andet end sidde der og came til nu. Fuck dig. Haha, fair really. Waypoint out. Kom ikke kør. Det her dækker jeg. Det dør så til en eller anden mega fuck lyd. Okay, jeg døde ikke. Jeg døde. Du døde C4. Jeg døde C4. Kaster med klam, den du døde af det. Jeg er helt under. Hostiles have destroyed your tech insert. Ej, jeg synes, at vi holder det sådan lidt godt forhold til, når der er til at blive meget værdi over os. Sender faktisk også derfor. Nej! Jeg er døde! Ah, shit! Nå, jeg var faktisk rimelig til at få på B-gang. Okay, der kommer en nød fra. Nå, det var dig, jeg hørte. Jeg burde have fået ham der! Jeg ramte ham med 4. Fed røv, fucking ande mand. Eller dude, jeg troede, at der kom en af fra trappen, så jeg skød bare lidt, når det var, at du kom forbi. Nå, hallo, jeg fik hitmarker. What? Shit, det er ikke. Han på street, de stuff chopper. Der kommer en sniper. Jeg kan bare ikke tage dem der shotgunner der. Jeg bliver sur og sikkert. Nej! Jeg trykker på den forkert! Men der er en der lever. Det kan godt være, der er en der lever. Der burde jeg have været død. Jeg skal se. Jeg er lige ved den. Jeg er i gang med TV. Men nej. Det må jo ikke. Hvorfor spawner jeg lige bag ved nogen? Det er ikke de vigtige positioner. Nej, den... Ej, men så dør jeg lige... Nej, han dræber mig 2 gange i træk. Fuck et lortespawn. Alpha secure. Det er ikke bare lortespawn. Det er værre end lortespawn. Ej, men jeg skulle bagfra. Åh, vi vandt dig. Ja. Vi får et lortehår. Ret skubber. What? Mig og ham der, vi fik samme score. Der er hvem? Præcis. Ja. Yeah. Du lå bare meget lavere end ham. Seals, your mission directive has been achieved. Ja, men Jacob, jeg fik lige mange kills. Jeg var så ikke med til at tage. Ja, det eneste flag, jeg var med til at tage, det var A, og så var det... Og så var det C i starten. I starten af runderne. Ja. Åh, lad, jeg fik triple kill med min sniper. Jeg fik triple kill. Ikke engang. 9 double kills. Fik jeg. Jeg måske burde jeg gå efter for guld, jeg mangler kun... Okay, jeg mangler kun blot først. Nå, alle sammen. Håber I kunne lide det, og vi ses i den næste video.